Velkommen til Fotoringens YouTube-kanal. For kort tid siden havde vi fornøjelsen af at skyde Olympus OMD EM10A på Holmen, og i samme forbindelse præsenterede Olympus også en bred vifte af tilbehør. Vi har valgt at se nærmere på et lille udpluk af tilbehøret. En af de nyheder, som vi absolut måtte have mellem fingrene, var det helt nye M. Suico Digital ED1442 objektiv, som kan fås i sølv og i sort, men udmærker sig ved at være verdens mindste zoomobjektiv i Micro Four Thirds-serien, når den er kørt ind. Den fylder simpelthen ingenting. Og så kan objektivet rent faktisk fjernstyres via Wi-Fi på EM10'eren. Super, super elegant. Objektivet folder sig ud, når man tænder for kameraet, og kører ind, når man slukker. Vores testkamera var forsynet med dette objektiv, som tager helt fantastisk klare og skarpe billeder, selv når forholdene og er besværligt gjort af dårligt vejr. Og til det nye objektiv kan man som tilbehør købe et automatisk objektivdæksel, der hedder LC37C. Den fås i henholdsvis farven sort eller sølv, som automatisk åbner, når objektivet kører ud, og lukker, når man slukker for kameraet. Ganske genialt. En sidste genial ting, vi absolut måtte afprøve, var ECG1, som er et kameragreb, der giver et utroligt godt greb om selve kameraet. Selve kameragrebet monteres i bunden af kameraet via gevindskruen, og er faktisk delt op i to ting, der gør det nemt at klikke af og på, hvis man skal tage henholdsvis batteri eller hukommelseskort. En meget, meget elegant løsning. Og der er naturligvis meget andet lækker tilbehør til dette ganske forrygende kamera. Husk at følge Fotoringen på vores Facebook-profil, eller på vores blog, eller her på YouTube. Og husk, at Fotoringen er altid kun et klik væk.